burde bare næste gang sige, oh shit, at vi skal blive stående, hvor vi er. Hvorfor? Last man standing. Hvor skal man hen? Og skal man ned i lægen? Så du skal blive stående. Hvor lang tid kan du lige blive stående der? Nu ser hun da ufatteligt, jeg skal rykke mig hver gang. Ja. Altså. Au. Go. Ui! Og har du et træt, hva'? Over til Alex, hvad hvis vi skruer? Hvorfor slår I dem alle sammen op til mig? Skal vi ikke starte gå hurtigere, eller hvad? Nej! Der var ingen, der scorede på, eller hvad? Hvordan fik John det point? Hallo, det er snyd. Er det bare fordi, han er hvide, eller hvad? Wow. Det var en, der spawnede fra midten, der blev scoret på, der så fik John point. Jeg er bare en fucking... Jeg er en mur, jeg. Jeg lukker alt ind. Fuck man, jeg lukker meget ind. Fuck! Hvorfor går det til John til at lukke ind, hva'? Den kommer her. Jeg kan mærke det. Det er mit hund. Ja, han er også blevet videre. Jeg fandt den. Dude, jeg finder ikke en skid. Jeg har jo kun fundet 1, 2, 3. Den er ikke så stor dengang, jeg ved. Play! Jeg fik den! Fuck! John! De hvide dyr. Ja! Hey, jeg er oppe på toppen. Fremtidsklasse, det er vigtigt. Sådan ikke at lande på et eller andet, der bare gør af på ham selv. Hvorfor går du ikke efter mig? Jeg ved ikke hvorfor, men det var lidt satisfying, det der. Ja, så... Tank! Jamen, det første... shit! Shit! Dræb sådan. Oh my fucking god, man. Så han render kraftigt for den. Nej. Sådan han er sgu åben. Han er sgu åben. Jeg skal bare vende over John! Jeg kan kigge på terroren hernede, ikke? Fuck. John, han går over! John han kører for den nu. John, han går over! Kom her, Alex. Ja, det skal jeg lige så få coins som du har, eller hvad? Ja. 0 coin. Vel alle sammen. Jeg kunne ikke engang få lov til at slå dig ihjel. Sætter uret til. John? Men nej, John, please! Nej! Du fører John, tror jeg. Fuck, man! Jeg skal slet ikke slå op. Nej. Ingen fucking det kan jeg ikke Kanin! Kanin! Okay, meget smart. Umuligt det her. Der er en, der blev kommet derude i. Ja, det var okay, dude. Fuck dig, Dude, hvad fanden? Jeg henter en runner. Søn skal have vundet. Søn skal have vundet. Vi alle sammen skal gå efter at dræbe ham. Vi er så ked af det. Ikke TP mig, ikke TP mig, ikke TP. Nå, du er ikke mindre nok alligevel. Det er sejt, det der, så. Jeg klikker på åben, der sker ikke noget. Kanin! Kanin! Ja! Kæft, den er sød. Ja, det er godt for dig. Men jeg lader mig Alexis. Joink.
Wait. Jeg har 0 mønter. Nu har du noget. Fuck, jeg er ikke engang i live. Nej. Så er han i gang! Hvad med? Du Nej, kan vi tog det! Nå, velkommen til Gamer! helvede. Fuck, jeg har done! Hvad? Åh. Tag den, Alex! Nej! Ja, jeg vinder ikke alligevel. Oh my god. Åh, det var det. Geo! Det er rigtig vigtigt her. Jeg kan godt lige se, da jeg kom tilbage igen. Holy shit, jeg kan nu indhente Alex. Det er i hvert fald tæt på. Giv mig nu noget fred, mand! Åh. Nej! Sorry, jeg kan ikke lade være med at gå på den vel. Fuck! Cool. Nej! Nej! Han har bare livet så, der er ikke noget at gøre. Jeg indhenter sådan noget der. Hvad siger du, John? Jeg synes, jeg fører i point, John. Nej! Ej! Fuck. Ej, det var da Sekunder. godt. John, han når det ikke. Du sagde, hvad jeg ikke. Ah, shit! Han nåede det. Sidste! Okay, så tager shotgun. Hvis det var. Jeg skal have nogle kills, John. Jeg skal have nogle kills. Nej, kan I? Nå, John. Vent, hvorfor der... Før havde jeg sgu da ikke et site. Hvordan fuck er du sejt? Det ved jeg Hvad ikke. fuck er det, der Jeg får har at skyde et efter mig site. der? Jeg er også healthbar. Hvad? Jeg kan ikke ramme Alex, han er så hacker. Du skrab mig sgu da lige. Ah, fuck! Prøv at styrte ned. Jeg så godt, du fik minus. Ja, det var lidt unlucky. Det ved jeg godt. Hvorfor har jeg et site og et healthbar? Det fucker mig Okay. det der. Man kan godt røge ned på minus 1. Bryn har fucking mange point. Hvad er det? Ja. Det var ikke godt, det her. Fuck, jeg døde, mand. Stryn, skå! Derovre med dem! Og det er umuligt at pick up dem her. Så er en Fuck, downbad, der er mand. mange! Hvor mange er der fucking mange? Så det falder ned i vand! Men fuck! Hvorfor falder du ikke ned i vandet? Okay. Du, jeg hader det spiller. Hver gang jeg ved, at jeg får en fucking gave. Please. Det der er bare så irriterende, kan jeg sige dig. Shit, det er ikke fair mod Stryn. Du skulle bare bruge din midkit for helvede. Ja. Yeah. Jeg glemte det, okay? Åh.
Ja, det var så Ja, John! Åh, Nice tryk. Var der ikke en vending? Nej. Altså... Fuck, det her er en bøsse game! Fuck, det er en dårlig game, det her. Du fik en halvplads. sig, jeg lander over John, det er det vigtige. Men nu er der ikke nogen, der spawner bag os, eller hvad? Nej! Er du tæt på mig, Alex? Nej, helt ikke. Det er til at springe her, forskel. Jeg vil overleve! Ja. Nu er jeg med på at bruge 2 items på sådan. Det var en. Har du noget, Alex? Ja, det er godt. Double hop, Alex. Nå. Eller John. Hvornår kommer de svære? Fuck. Nej! Ja, det var det. Fuck mig, man. Jeg vidste, en liv der. Ja, tak! Hvor er det gay, det der? Men du løb ud over mappet, og så spawnede den der foran mig, og så døde jeg til den, altså. Åh, jeg fucking slut, den kan du. Altså. Hej Alex. Hvorfor tager du battles? Bro, Hvad er det don't... her? Hvad skal man have? Skår på den anden side af vejen. Nå. Jeg er fucking dum. Jeg vil sikkert fuck det ord, der var. Oh my god. Det er ren skills, det her. Wow, vi er snart færdige. Der er no shot. John. Der er no shot! Yeah! Han vinder nu. Jeg vidste ikke, hvad det fucking var til at stoppe. Damage, det kan godt være dig. Nå. Det må være mig. Det var John. Hvad? Satan! Det dropper mig der. Nej. Most minigames. Fuck kanin, mad. Ja, det er det jo. Man kan ændre, hvad det er for noget. Kan man?